eller hvad hedder det? Hvidt flag. Jamen, goddag. Velkommen til naturprogrammet Sapiens på savannen. Her ser vi klassisk nordisk savanne. Helt op i de nordlige lande, hvor Sapiens først kommer op sådan lidt senere i historien, fordi det er piskoldt. Det er jo nogle ganske sejlivet mennesker, som de ved, hvordan man bygger ræge. De har i mange år altid, altså de har lært at kunne klare kulden, de har lært at skabe familie, holde samfund kørende, dræbe dyrene. Der er nærmest kun, der er næsten ingen farlige dyr i Norden, fordi at vikinger og så videre, nordiske mennesker, simpelthen har været gode til at dræbe alle de farlige. Der har så været forholdsvis stor udslettelse senere. Vikingernes arvinger og små 102 år senere. Der er folk lidt blevet nogle fæklinge, der ikke længere spiser rugbrød og drikker mød. Og hele generationer bliver i bund og grund udslettet sådan op i 1800-1900-tallet. Der sker simpelthen det, at både bedsteforældre og forældre, de er simpelthen væk. Og det er det, der er spændende ved det her sted, det er sådan, nu vi har fat i lidt af arkeologien. Det her, det er et sted tydeligvis skabt af en ny generation, der ikke har nogen erfaring med sig. Men alligevel formår man næsten at lave både tage og læge. Man har arvet de forskellige genstande fra forældre og bedsteforældre. De har ligget rundt omkring, men man har simpelthen ikke nødvendigvis vidst hvad kunne være. Men bare det, at man gør det og stille og roligt kommer i gang, jamen, altså der kan man se alt det grundlæggende varme, læge, altså for eksempel kan man placere sig her, ingen vind. Hvis det regner, så kan man bruge den her, hvad kan man kalde det, ja, jeg kan sgu heller ikke huske alle ordene fra det, men det her typisk en, der kan stoppe vand, og det kan man så bruge forskellige mennesker. Og ja, den hvide der, det må jeg indrømme, det er en af de første gange, jeg siger det. Jeg forestiller mig, at det har noget med beskyttelse at gøre. Man kan ikke se igennem nødvendigvis, men hvis man går meget tæt på, så kan man se, om der kommer dyr eller andet farligt. Ja, hvis du prøver lige at køre helt op til den hvide due her, så kan du faktisk, jeg tror du skal helt ind i den faktisk, så vil du komme til at kunne komme igennem den, altså trykke sådan der, ja. Ikke, altså så fanger du simpelthen, hvis du stiller skarpt i den. Jeg ved ikke, om det er sandt, men ja, det er sådan set, det er det, man kan sige, ikke? Så. Men det er tydeligvis så blevet udslettet meget hurtigt, dem der har overnattet her, eller også har de simpelthen måtte flytte lejre. Der er stadig varme på, hvilket får mig til at tænke, at enten har der slået et lyn ned og startet det igen, jeg ved ikke. Eller også så simpelthen ikke særlig lang tid siden, at de har måttet flygte. Ja, det er svært at sige, men det er jo altid spændende at opleve, hvordan folk har været og levet. Så ja, det er derfor, jeg valgte bygningskonstruktøruddannelsen med sidespring til over i noget med zoologi, ikke også? Og der skulle ikke arbejde overhovedet. Og så i stedet for, så fik jeg så muligheden for at gå og rydde lidt op i sådan nogle ting her. Nogle gange sorterer jeg farver, ikke også? Og andre gange, så prøver jeg at sælge det, ikke også? Bare altid problematisk med navngivning, ikke? Fordi man ved sgu ikke rigtig, hvad fanden det mest er, vel? Så det er godt nok. Hvornår bliver det sandt? Jamen, vi får det op lynhurtigt.